Jeg tror, jeg tager Alicia Keys med for. Alicia Keys. Nu går den her jo i gang, og når musikken stopper, så skal vi bruge 3 ord for dig. Ja. Antonelli Orchestra. I keep on falling in and out of love with you. Sometimes I love you, sometimes you make me blue. Sometimes I feel good, and at times I feel used. Loving you, darling, makes me confused. I keep on falling in and out of love with you. Se, In and Out var din linje. Lad mig lige se, det var da helt vanvittigt. Den klarede du lige selv, den der lidt frække start. Der skal vi ikke lige give en hånd på det? Så kan du glæde dig ved det, under alle omstændigheder i hvert fald. Spørgsmålet er, om In and Out er rigtigt. Jamen, jeg er glad for, at det var i omkvædet, Ja. at ordene kom. Ja. Så jeg siger lås teksten. Teksten er låst fast. Ja. Vi spiller om 10.000 kroner. Hvis bare et af disse bogstaver, et af disse ord, om lidt bliver røde, så skal du vide, at du har sunget fantastisk for os. Men vi sender dig hjem uden krone. Ja. Ja. Hvis de bliver grønne, så har du 10.000 kroner. Og det er jo sjovt. Lad os se, om det er den rigtige tekst.